rigtig mange kasketter på. Men nu er det velkommen til København. Tak for ordet, og tak til København. Jeg vil også gerne byde årsmødet 2013 velkommen, og på hele Københavns Kommune sige velkommen til hovedstaden. Det er en stor fornøjelse at være værtsby i år, og især fordi vi synes, der sker noget spændende på biblioteksområdet her i København. Jeg synes, vi har noget at vise frem. Vi har noget på dagsordenen. Vi har input til diskussionerne, der er i programmet i årsmødet. Personligt glæder jeg mig til møde med alle de mange medlemmer, politikere, fagfolk og interessenter fra hele biblioteksverdenen. Jeg glæder mig også til at være en del af jeres tæt pakket og spændende program, fuld af inspiration, konkrete idéer og debat. 2013 begyndte med en hektisk debat om til- og fravalg af digitalt tilbud på bibliotekerne. Jeg mener, at debatten hurtigt går i sporet. Der blev blandt andet argumenteret med, at medieudviklingen har gjort informationerne mere tilgængelige for borgerne, og for der ikke er behov for bibliotekerne. Jeg mener, at vi har brug for bibliotekerne. Jeg vil derfor gerne opfordre til, at vi bruger årsmødet til at få debatten tilbage på sporet ved at drøfte bibliotekets rolle. Men lad os tage udgangspunkt i formålsparagraffen i biblioteksloven. Den siger jo, folkebibliotekets opgave er at fremme oplysning, uddannelse og kulturel aktivitet. Målet er altså uddannet og kulturelt oplyste borgere. I det perspektiv er medieudviklingen ikke en trussel, men en mulighed. Men vi er ikke i mål endnu, og globaliseringen stiller nye krav til borgerne. Det skal bibliotekerne agere i forhold til. Jeg er faktisk helt sikker på, at når årsmødet er over, og I sidder i toget, bilen eller bussen på vej hjem fra København, så vil I alle have noget med i bagagen. Så vil I have inspiration, idéer og input til den biblioteks- og kulturpolitiske verden. Og så har dagene med årsmødet givet jer det med hjem, som kan gøre arbejdet derhjemme inspirerende for det næste år. Og I kommer jo netop fra hele landet. I kommer fra forskellige virkeligheder og forskellige muligheder. Vi har bygget nyt, mere og måske på vej, og vi bygger op og åbner biblioteker og har meget tilfredse brugere. Og helt kontant så får vi afregning i forhøjet besøgs- og aktivitetsniveau alle de steder, hvor vi renoverer, fornyer og udvikler. Kort sagt, investering i biblioteker og kultur giver umiddelbart resultater. Det er selvfølgelig, fordi vi har en anden økonomisk virkelighed her i København, end man har så mange andre steder i landet. Diskussionen om forskellen af godernes fordeling mellem hovedstad og udkantsdanmark er stadig varm og vedkommende. Men derudover så har vi altså ikke bare sat os ned og fået det hele serveret. Vi har fået succes, fordi vi har arbejdet rigtig hårdt og målrettet på at få succes. Vi har besluttet, at vores bibliotekstilbud skal repræsentere nye måder at levere offentlig service på. Vi vil give brugerne nye måder at bruge bibliotekernes tilbud på. Bibliotekerne kobles til kulturhuse. Der er stor fokus på frivillige, og vi arbejder hårdt på hele tiden at skabe de perfekte rammer for vores borgere. Og det ses i stadig stigende besøgstal, over 4 millioner besøg i 2012. Det er vi stolte af. Lige her uden for døren, der kører den københavnske metro. Og første gang, man tager turen, føles det lidt underligt, at der ikke er nogen togfører. Det gør det nok også de første par gange, hvor man selv lukker sig ind på sit bibliotek. Vi har indført princippet om selvbetjening på mange af vores biblioteker. Og det udvider åbningstiderne og gør bibliotekerne endnu bedre og mere tilgængelige for borgerne. Over 10 biblioteker vil inden sommerferien have udvidet åbningstiden. Hovedparten fra kl. 8 til 22 alle ugens 7 dage. Forsøg med udvidet åbningstid siden februar 2012 har vist, at københavnerne har taget tilbud til sig, og der er tillid til, at københavnerne kan og vil selv. I befinder jer lige nu i en by, der vokser med 1000 nye indbyggere om måneden. Nye indbyggere, der hver af en forventer at kunne gå på biblioteket. Det er netop derfor, vi bygger og åbner nye biblioteker. Men i resten af Danmark er der kun 483 biblioteker tilbage, hvilket er noget, der ligner en halvering på de sidste 10 år. Jeg kan nævne en del biblioteker, der er værd at se på her i København. Vi har et prisbelønnet bibliotek, biblioteket på Rentemestervej.
Vi har et kongeligt skolebibliotek her i Ørestad, som er det første fuldt integrerede folke- og skolebibliotek. Vi har et progressivt og spændende Københavns hovedbibliotek med en nytænkning og nyindretning, der er værd at se og lade sig inspirere af. Og så er der alt det usynlige, alt det digitale. Her er der hele tiden en vild udvikling, som bliver afgørende betydning for hele vores biblioteksstruktur og måden, vi tænker og udvikler fremtidens biblioteker. De digitale løsninger er vitale for at kunne betjene de over 1000 nye indbyggere i København om måneden. Og hvem er mere oplagt til at hjælpe os alle sammen på vej i den rigtige retning end det her årsmøde? Jeg glæder mig til debatten. Jeg vil slutte af med at sige velmødt til Danmarks Biblioteksforeningens årsmøde 2013. Rigtig god fornøjelse med at finde bibliotekets rolle i en hverdag, der forandrer sig, og i en verden, hvor virkeligheden ændrer sig konstant i takt med den teknologiske